Hej, mit navn er Laurits, og jeg vil gerne vise jer min nye pistol. Og det er... og det er... Det er så splatterpistol, og den er her, som I kan se. Og rigtig ægte. Den er ægte, og husk, der er ikke nogen pant, der lad mig se. Ej, det er gas, det er gas, det er gas, du kan tage det. Puh, puh. Glivende kvælder til at spille i morgen. Det er den her. Den er rigtig lækker, den her pistol. Og bare rolig. Se. Jeg har ikke... der er ikke nogen patron af, som I kan se. Se. Op for gang. Se, der er ikke nogen... okay. Og det var bare det, jeg ville vise jer. Så hvis I vil have en pistol, så kom på... Så kom på børneloppemarked. På... ja, en dag. Vi ses. Eller vi ses.